Om få sekunder er din skæbne afgjort. Hvad vælger du? Holder du afstand? Eller tager du chancen og bliver på sejt? Fik du købt armor? Vi ved alle sammen, at et forkert valg kan ændre alt på et splitsekund. Heldigvis respawner vi igen og lærer vores fejl. Men på den ene aften om året, hvor bomberne bliver plantet i virkeligheden, er der ingen respawns. Når det hele eksploderer nytårsaften, sker 6 ud af 10 fyrværkeriskader for os under 25. Det koster fingre og øjne, vores vigtigste våben i spillet. Hold god afstand, og husk altid face armor.